skal vi i gang med timen. Johanne, sæt dig ned på din plads. Ja, jeg skal godt. Nej, nu. Vi har en masse, vi skal nå i dag. Okay, så... Jeg har nogle opgaver, vi skal i gang med at lave. Johanne, gå i gang med din opgave. Jeg kan ikke finde ud af det. Har du overhovedet kigget på det? Hvad er det, du har problemer med? Bare det hele. Okay, så kig på det i 2 minutter. Og så, hvis du stadig ikke kan finde ud af det, så ræk hånden op. Okay. Lad nu være. Johanne, lad nu være. Det er sjovt. Johanne, stop med at forstyrre de andre og lave din opgave. Hej, det er Lone. Hej, det er Birgit, klasselæreren for 4A på Byskolen. Hej Birgit, hvad kan jeg hjælpe dig med? Du bliver nødt til at komme ned i klassen. Johanne, hun er meget forstyrrende og sidder også og forstyrrer de andre elever. Og jeg har brug for din hjælp for, at jeg kan undervise de andre. Ja, nu skal du høre, jeg har altså virkelig travlt. Er det ikke noget, du kan klare selv? Nej, Johanne er virkelig forstyrrende, og de andre får overhovedet ikke noget ud af undervisning, og desuden er det dit job. Nu skal du høre, du burde altså have kompetence til at håndtere sådan en situation selv.